Jeg hedder Pilou Asbæk. Jeg er 36 år gammel. Jeg er skuespiller. Et af de samarbejder, jeg har haft i min karriere, det har været sammen med Shambhala Jules. Vores første kampagne var sammen med Cooper Angoffer. Der er ingen tvivl om, at det at være del af et univers for to kunstnere kommer med deres udtryk af det, der appellerer til mig, fordi jeg er vokset op i en kunstnerisk familie. Jeg hele mit liv er dedikeret til udbredelsen af kunsten, og derfor betyder det også så meget for mig, at man ikke laver et, i min optik, kommercielt udtryk, men et mere kunstnerisk udtryk. Det, jeg synes, der er så smukt ved værkerne, de fem fotos, det er, at det er subtilt. Det er udtryksfuldt. Det er æstetisk. Og jeg er faktisk meget stolt over det. Det, jeg også godt kunne lide ved de forskellige værker, var, at hvert billede har en historie. Og hver historie har en karakter. Conqueror, at han er sådan her. Eller Wisdom er sådan her. Jeg kan godt lide, at man giver ting en overskrift. At man ligesom giver noget en etikette og siger, at det her er det, vi vil fortælle om. Sådan er det også inden for skuespillet. Det er, at du kan kun fortælle en følelse ad gangen. Hvorfor har vi fået taget nogle billeder på Mallorca? Det har vi, fordi at jeg inden for det sidste års tid her er blevet kulturambassadør for Mallorca. På grund til, at jeg er blevet det, det er fordi, at mine forældre 2001, 21. september, byggede det kunststed, som hedder Centro Cultural Andratx, a.k.a. CCA. Det er min, for at sige det mildt, min forældres livsværk. Det er det, de har dedikeret de sidste 25-30 år deres liv til, og som de er meget stolte af. CCA er det sted, hvor jeg har haft eller tilbragt en stor del af min barndom, det må man sige. Se de her mennesker skabe, udveksle og formidle kunst er en af de største glæder, man kan have som en ung kreativ sjæl. Det er det, der er kernen af CCA, hvis du spørger mig. Det er det, der er essensen af mit forældres livsværk. Det er, at de har skabt et sted, hvor folk mødes og udveksler. Og det synes jeg er noget af det smukkeste, man overhovedet kan gøre. Det er, at ens egen erfaring giver man videre, for at andre kan skabe noget nyt på baggrund af det. Når jeg skal koble fra, så går jeg i bjergene. Når jeg skal inspireres, så dykker jeg ned i poolen. Og når jeg skal være glad, så skal jeg se på min familie. Det er derfor, jeg elsker at være her. Jeg synes, de fire ord, love, wisdom, compassion og joy, det er alle sammen nogle ord, som inspirerer, som man kan bruge i livet. Men det, jeg så også godt kan lide ved Shambhala, det er, at det er noget, jeg kan have på hver dag. Noget ekstremt eksplosivt, men meget diskret. Og det passer godt til den, jeg er. Lige bortset fra min guldkæde. Den er rimelig in your face. Men sådan er jeg også måske.